Velkommen til dagens tur til kalkgruberne i Mønsted, eller ved Mønsted. Vi lige holdt inde på en rasteplads. Hele familien er med. Inklusive, hvor hun henne der. Kusine, niece og irritabel barn. Hun er også med i dag. Så vi holdt inde her på en rasteplads i håb om, at der var et lokum. Men dejlig stor rasteplads, men ingen lokum. Det er kraftedeme super. Så bliver man simpelthen så glad. Velkommen til... jeg ved faktisk ikke, hvor vi er henne. Hvor er vi henne? Der er ikke nogen, der ved, hvor vi er henne. Vi er et sted i nærheden af... 54 km fra Vejle og 19 km fra Nørre Snede og 33 fra Viborg. Så, men ja... Det var bare lige en lille opdatering. Så... Og så glemte jeg at lave en intro, så det, nu har I introen, og så ses vi igen, når det er, at vi når kaldgrupperne. Jeg vil til gruberne. Vil du til gruberne? Gruberne. Jeg vil. Jeg ved ikke, hvad det er. Men jeg vil gerne dernede. Det er de der gange der. Og det er gangene? Ja. Natursti 1 km. Jeg skal vel ikke gå 1 km. Det håber jeg da ikke. Sådan cirka, fordi det går ned til... Ja, men vi skulle bare fortsætte på den stige her. Ja. Så går vi fremad i marsch. Så Isa. Smil. Når vi kommer ned på enden, eller? Ja, der er vi sgu hele familien med. Nej, for jeg var jo ikke med. Nej. Hvor er MC? Hvor er det der? Sådan der. Hele gruppen er med. Så kører det. Fuld fart frem. Så er vi på vej ned til, hvad kaldte de dem? Gruberne. Ned i de der kalkhuler der. Den store legend her. Den gemmer sig bag Stitch. Men vi er i hvert fald på vej ned til de der huler der. For at få en helvedes masse gode billeder. Vi går den her vej. Jeg vil bare lige bryde ind og sige, at det kamera her, det gør simpelthen det her til skamme. Det er godt nok flot at se på. Må jeg sgu ærlig nu.
Tror du kan komme op? Ja. Ej, det er stejlt. Jeg kommer jo aldrig igennem det. Holy shit. Man kan slet ikke se det på kamera, men det går altså lige ned. Nå, hvad siger du her? Hvis det skal jeg gøre herovre, så kan du... Hvordan kommer jeg igennem her? Nå, den type måske der. Kan du lige tage det? Tak skal du have. Skal man videre? Jeg ved ikke, hvad hun har fået mod i, men for satan. Kan vi stå op her? Kan vi stå op? Wow. Der bliver jeg godt nok forpustet. Kan man overhovedet se, hvor langt ned det er her? Man kan slet ikke få det ordentligt. Hvordan det bare går lige ned. Ja. Kom så, skal vi skal ned her. Jo, far tager trappen. Det er meget nemmere. Jeg kan bare se. Ingen kaler. Kommer du? Nemmere. Oj, der er glat. Lige hold fast. Kraftigt, men det er glat. Hvad for en vej skal vi gå? Den vej. Den vej? Så går vi den vej. Nå. Sådan der. Ej, ellers flot. Det skulle I prøve at opleve. Mønsted kalkgruber. Det kan noget. Tror du ikke, de er samme sted end før? Det tror jeg. Ja. Det får vi jo så at se. Kom med. Nej. Det var ikke der. Den vej. Der er jo helt mørkt her. Nej, mor har jo lommelygten. Ja. Det var derfor, jeg ville sende hende. Thank you.
smil. Kom nu, smil, så jeg kan tage et ordentligt billede. Emma, smil. Lidt mere. Angela, smil. Jeg glæder mig til at lægge det her op. Så går det sgu op. Hold da kæft. Jeg kan sgu da ikke komme igennem det her. Kan man det? Man kommer op til lyset. Nå, ja, så gider jeg ikke. Holy shit. Ja, så er det ikke sjovt. Altså, så alle de mørke gange, man kan gå af, der skal man hen over vand først. Ja, åbenbart. Det skulle ellers være meget fedt sted. Det kan lidt.